Så har vi torsdag den 3. december. Vi skulle stemme. Tur til Middelfart bagefter. Klokken er 19.07. Så har de monteret Garmin deroppe også. Vi prøver med den originale hernede. Prøv at trykke en rute ind. Man kan intet. Hør en anden radiokanal. Ingenting. Kan intet. Så er det, man har monteret ekstra Garmin deroppe. Den er fuldstændig død som sædvanlig. Spændende, om vi kommer afsted ud for stemt. Så har vi fået stemt. Klokken er nu, det er svært at sige. 19:18 kan jeg se. Garmin er ved at starte op. Den anden hernede er intet. Stadigvæk ingenting. Alt er død. Garmin den er med allerede se kort. Det virker da. Det er lidt, det kan virke bilen. Uden antenne endda. Den her. Nej. Nej. Det er faktisk lidt træls. Så kommer vi ind i en. Så må se, om vi kan finde en destination. Ny adresse. Så døren her. Så er jeg lige vidt. Intet. Lidt skete der. Nu har jeg ikke engang set mit kort længere. Garmin er med, som den skal selvfølgelig. Den her. Det koster en skærm på et tidspunkt. Jeg har ikke engang hørt en radio eller noget som helst. Så kan vi vente 5 eller 10 minutter, eller om Honda vil, inden vi kan igen. Så holder vi her, så vi se, om den kan noget. Det kan den ikke. Klokken 7:30. Det er godt, vi har vores Garmin, vi skal til Middelfart, så uden den vil jeg aldrig gå. Det er da utroligt. Intet. Jeg har ikke engang set kortet. Så er klokken 19:34. Lad os se, om den så begynder der at ske noget. Og så går vi død igen. Ja. Det fik vi så ikke meget ud af. Jeg kan ikke engang høre en anden musik. Garmin kører endnu. Jamen, hvad skal man da gøre? Må der kunne findes løsning. Så holder vi lige 5 brødballe. Så sker der noget. Færøvej og nummer 1. Start. Så er vi kørende. Så prøver vi at se, hvad der sker.